En emnevender eller twister kan være en fleksibel del af en produktion. Den kan nemt tilføjes eller udskiftes for at muliggøre forskellige processer som eksempelvis tømning, rengøring, datomærkning og meget andet. Denne twister vender dåser 180 grader i en fødevareproduktion. Det sker typisk for at muliggøre datomærkning eller etikettering. Twisteren er monteret med et meget lille fald på kun 10 grader. Det gør, at den er selvtømmende, og der er derfor ikke brug for noget stammetryk eller bånd til at føre emnerne igennem twisteren. Det egner sig specielt godt til produktioner som her, hvor emnerne kommer enkeltvis eller med lidt spredning. For at muliggøre dette med så lille en hældning, benytter vi et helt særligt fødevaregodkendt materiale med meget lav friktion. Det skåner selvfølgelig også de emner, der kører igennem. Vores twister er meget unikt konstrueret i forhold til andre og ældre konstruktionstyper. De består kun af 2 dele, hvilket bidrager til den lave friktion, men også sørger for, at der ingen bakterieophobning sker i konstruktionen. Og det gør selvfølgelig også twisteren meget rengøringsvenlig. Den kompakte konstruktion gør udskiftning af twisteren meget nem, og i de fleste tilfælde kan det gøres helt uden brug af værktøj. På den måde sikres en fleksibel produktion, hvor man hurtigt kan skifte om til en anden størrelse eller til helt andre emner. Twistere fra Rolf Schmidt Industriplast kan tilpasses alle forhold og giver en lang række unikke fordele. Se meget mere på rsip.com.